Hej med jer. Jeg ved, hvor meget I savner Bramming, og Bramming savner jer. Så her kommer de 10 bedste råd til, hvad I kan gøre, når I savner Bramming allermest. Se med. Råd nummer 1. Det har jeg testet på egen krop. Det virker, tro mig. I skal tage så meget Bramming-tøj på som muligt. Det vil sige strømper, bukser, shorts, t-shirt, langærmet, alt det I kan finde. På med det, gå i det, føl det, sov i det. Råd nummer 2. Giv et kram. I er vant til fra skolen, at der bliver givet masser af kram. Det kan både være, når man lige møder en, man går forbi. Det kan også være en dag, hvor I er i super godt humør og bare har lyst til at kramme dagen lang. Eller hvis der er en, der er lidt ked af det, som ligner en, der har brug for et kram. I de her coronatider, der er der også stadig brug for kram og hud-til-hud kontakt. Derfor har jeg lavet et alternativt forslag til, hvordan I kan kramme. I kunne også eventuelt øve på jeres mor og far. Og jeg tænker, det gør jo ikke noget, I lukker øjnene imens og tænker på en forbramming. Det opdager jeres forældre aldrig. Råd nummer 3. Lav en lille billedvæg eller en lille collage. Det skal være billeder med alle dem, I holder af fra skolen. Læg dem på en smart måde, eventuelt på gulvet først. Se om det ser godt ud, inden I hænger det op. Held og lykke med det, siger jeg bare. Råd nummer 4. Jeg ved, I savner klokken på skolen rigtig meget. Det er klart, den har vækket jer om morgenen. Den har sagt, hvornår I skulle spise. Rigtig, rigtig vigtigt. Og den har også fortalt jer, hvornår I skulle andre ting. Derudover så har jeg også lige fået tilsendt en lille lydfil af Kirsten. Så hvis I savner hendes stemme om morgenen, så kommer den også lige her til jer. Råd nummer 5 handler selvfølgelig om maden. Vi ved alle sammen, at maden er yderst vigtig på Bramming. Og noget af det, jeg har tænkt over, udover at jeg savner maden, det kan man så ikke se på min krop, fordi jeg spiser faktisk hele tiden alligevel. Men noget af det, jeg savner med maden, er faktisk også madkøen. Så nu viser jeg lige, hvordan I kan lave et lille madkø derhjemme. Det skal I bare give jer i kast med, for det bliver også en succes, jeg ved det. Råd nummer 6. I hverdagen på Bramming, der bliver der også spillet en masse forskellige spil. Der bliver spillet bold, og der bliver spillet bordtennis. Det sker både mellem timerne, det sker også om aftenen, eller hvis der lige er en anden hyggestund, hvor man ikke har noget, man ellers skal lave. Derfor så har jeg nu et eksempel på, hvordan I kan spille bordtennis med jer selv. Og så kan jeg ikke huske, hvad jeg sagde før. Råd nummer 7. Hvis ikke I kan falde i søvn om aftenen på grund af savn, er der flere ting, I kan gøre. I kan lave en lille godnatsnack. Det kunne eventuelt være en kage, ligesom vi ofte får i Bramming. I kan også ringe eller facetime til jeres roomie, bede dem om at synge en godnatsang. En helt tredje mulighed er simpelthen at tage noget Bramming-tøj på igen. Føl jer tryg i det, sov i det, drøm i det, drøm om Bramming. Råd nummer 8. Tag et fællesbad. Jeg tænker, det er en god idé lige at aftale med dem, I går i bad med, inden I gør det. Ligesom I ville gøre, hvis I var i Bramming. Fyr op for musikken. Sæb hinanden ind. Om der er en, der har lyst til, det skal I måske ikke gøre. I hvert fald, bad sammen. Nyd musikken. Go for it. Råd nummer 9. Helt klart, så sidder der en masse af jer derude, som også savner opvisningerne. Der har jeg selvfølgelig også et råd. I stiller jer foran det allerstørste spejl, I har derhjemme. Og så begynder I bare at lave opvisningen fra start til slut. Så glemmer I den ikke. Og så har I noget lækkert at kigge på imens. Råd nummer 10, og også det sidste råd for mig i den her omgang, det handler om hygge i opholdsstuen. I skal nu lave jeres egen opholdsstue derhjemme, og den skal I fylde med alt det, I holder af. Det vil sige, start med nogle snacks. Det er altid en god start. Derover så kan I have tæpper, puder. I kan også have skærme med jeres elektroniske venner rundt omkring jer. Det bliver da så hyggeligt. Vi ses!